Og problemet var, at drenge og piger er jo bare så pisse forskellige, som vi er, ikke? Vi tænker jo simpelthen så anderledes. Jeg tror, at drenge, de bonder meget nemmere, end piger gør, ikke? Fordi hvis der står to drenge til en fest, som ikke kender hinanden, så har I nemt ved at falde ind i det der med at snakke om ingenting. Altså, så du kampen med lørdags Chelsea-Liverpool, hold da kæft. Jeg ser ikke fodbold. Nemt, du er nogle grimme lammer. Ja, skål. Så er I venner, og det kan piger, ikke? Altså. Fordi, altså, piger, vi vil gøre, hvad vi kan for at svine andre piger til. Altid, ikke? Også selvom vi prøver at være høflige og venlige. Vi sidder altid og tænker, ja, hvad kan jeg sige om grimt om hende der, ikke? Altså, det kender jeg fra mig selv. Hvis jeg kommer gående ned ad strøget, ser en pige lidt for kort nederdel, så tænker man, okay, jeg har brug for at se din lever, din møgså. Og det, der er så uretfærdigt, det er, hvis man så ikke har noget udsæt på hende, så tænker man, okay, hun er faktisk rigtig pæn. Helt fejlfri, hende kan jeg slet ikke sige noget grimt om. Møgså.